Mens mine slides kommer på, så kan jeg lige præsentere mig selv. Jeg hedder Dorte Ilum. Jeg er overlæge på intensiv i Aarhus. En af de intensivafdelinger, hvor vi modtager blandt andet traumer og neurokirurgiske patienter. Den der vil jeg ikke kommentere yderligere. Den er bare god. Mit emne, det er ernæring. Og jeg siger, det er lidt svært at komme efter alle de fremragende indlæg, der har været i eftermiddag. Men ernæring har fået lov til at fylde 10 minutter, og det er jeg selvfølgelig glad for. Jeg synes jo selv, at ernæring er et af de allermest centrale problemer, vi har i intensiv terapi. Og der er i hvert fald en myte omkring ernæring, som jeg gerne vil have lov til at mænde i jorden. Og det er jo, at bare patienterne får ernæring nok, hurtigt nok, så går det godt. For det gør det i hvert fald ikke. Mit budskab til jer, det er, at vi skal prøve at målrette vores ernæringsterapi til den enkelte patient. Til den enkelte patient, afhængig af, hvad han er for en. Og også, hvor han befinder sig henne i den sygdomshistorie, han får igennem sit intensive forløb. Er han akut dårlig, eller er han stabil? Så vi skal prøve at målrette vores ernæringsterapi efter patienten. Han skal have den rigtige mængde ernæring. Han skal have ernæringen til den rigtige tid. Og han skal have ernæringen lang tid nok. Det vi skal gøre, det er selvfølgelig at se, hvad er det for en patient. Er det en ellers rask patient i god ernæringstilstand, der for eksempel kommer ind efter et traume eller en stor hjerneblødning? Eller er det en kronisk syg patient, der er hjertesyg, lungesyg, leversyg, med et dårligt ernæringstilstand, kakektisk? Sådan to patienter skal selvfølgelig ikke ernæres på den samme måde. Og så skal vi se på, som det fremgår her i billedet, hvor befinder patienten sig? Er det i de første akutte dage, hvor patienten er maksimalt ustabil, hvor han ikke har brug for ernæring, måske kun meget lidt ernæring? Eller er det en patient, der er begyndt at stabilisere sig, måske befinder sig i den sidste fase, rehabiliteringsfasen, hvor han snart er klar til at blive udskrevet til stamafdelingen? Ernæringen afhænger af, hvor patienten befinder sig. Jeg har siddet i DASEIMs ernæringsgruppe og været med til at lave vores nationale guideline, og det her billede stammer derfra. Det er en retrospektiv opgørelse, hvor man har målt patienternes energibehov med indirekte kaloriemetri, og efterfølgende har man så gjort op, hvor meget energi fik de her patienter så rent faktisk, og sammenholdt det med deres mortalitet. Og som vi kan se, hvad vi godt vidste i forvejen er, at for lidt ernæring øger patienternes mortalitet. Men det vi også ser, det er, at det gør for meget ernæring også. Så for meget ernæring er dårligt for patienterne, og det er for lidt ernæring også. Vi skal lande nogenlunde midt imellem og give patienten ca. 75% af hans målte energibehov. Men nu er det heller ikke alle steder, at man anvender det indirekte kaloriemetri. Det har vi ikke hos os, for eksempel. Det her schema stammer også fra vores DASEIMs ernæringsguideline. Og det kan være en hjælp til at designe patientens ernæringsvej gennem systemet. Igen, de første dage, hvor patienten er akut dårlig, skal han bare have en lille smule, eller eventuelt ingen ernæring. Og jo mere stabil han bliver, jo mere øger vi både tilskuddet af energi og protein til vores patienter. Jo længere patienten kommer ned, jo mere stabil patienten får, jo mere øges chancen for, at han rent faktisk kan tage og tåle den ernæring, vi giver ham også. Risikoen for ventrilretention bliver mindre. Hvornår skal vi så supplere med parenteral ernæring? Det er så et andet spørgsmål. Efter det her schema, der skal de fleste patienter være fuldt ernæret efter 7 døgn. Der kan selvfølgelig være undtagelser, men hovedparten af patienterne skal være fuldt ernæret efter 7 døgn. Og man stiler mod enteral ernæring. Det er det primære. Hvis en patient i god ernæringstilstand 7. døgn stadigvæk ikke kan ernæres fuldt enteralt, så kan man supplere med parenteral ernæring. Hvis patienten er
i dårlig ernæringstilstand og kakektisk, så bør man hurtigere efter tredje døgn supplere med parenteral ernæring. Men generelt skal de fleste patienter være fuldt ernæret efter 7 døgn. Der kan være undtagelser, det gør vi også hos os. Hvis patienten for eksempel er ustabil, bliver stabil, og herefter bliver ustabil igen. For eksempel vores SRH-patienter, der får vasospasmer og kan blive enormt ustabile efter en uge. Der træder lige et skridt tilbage og trapper ned for ernæringen igen. Eller en mave-tarmkirurgisk patient, der får en anastomoselækage og igen bliver ustabil. Så trapper man ned for ernæringen igen. Så man skal tilpasse ernæringen efter patientens behov og efter hvor meget ernæring patienten kan tåle. Ellers så kan man få et billede, der minder om refeeding-syndrom hos de her ustabile patienter. Det her, det er et billede på refeeding-syndrom. Normalt, når man tænker refeeding-syndrom, så tænker man på kakektiske alkoholikere, der får glukoseinfusion, uden man husker at give dem tiamin, og så får de Wernickes encefalopati. Men man kan få et lignende billede hos ustabile intuitive patienter, der får for meget mad. Normalt så ser man et refeeding-syndrom efter længere tids faste eller længere tids insufficient ernæringsindtag. Vores metabolisme ændrer sig, vores insulinniveau falder, vores glykogendepoter tømmes, det er fisken i midten, vores mineraler mineraldepoter tømmes, vores metabolisme overgår mere og mere til fedtmetabolisme. Giver man sådan en patient specielt kulhydrater i form af det her stykke franskbrød, så at sige, ligesom fisken til højre, så eksploderer metabolismen. Insulinniveauet tårtner op, og den oxidative metabolisme af glukose stiger. Når vi forbrænder glukose i citratcellecyklus, bruger vi store mængder fosfat til dannelsen af ATP. Vi bruger store mængder tiamin. Tiamin sidder som kofaktor på et af de allervigtigste enzymer, pyruvat dehydrogenase. Så derfor der bruges der også store mængder tiamin. Og den måde, vi som regel opdager et refeeding-syndrom på, det er den lave fosfat. Man definerer også refeeding-syndrom ved at sige, at det er en plasmafosfat under 0,65 og et fald på 0,16 millimol, efter man starter ernæringen. Så det er et tegn på, at patienten får for meget ernæring. Det, der også sker, det er, at der kan komme influx af kalium og magnesium ind i cellen, sådan at vi i plasma får lave værdier, både af fosfat, men også af magnesium og kalium, med risiko for lang QT-interval og maligne arytmier. Så opdager man, at patienten falder i fosfat, træder et skridt tilbage, trapper næringen ned, og trapper den lige så stille op over en 4-5-6 dage. Og hold øje med specielt fosfat. Hvis fosfaten bliver ved med at være lav, jamen så kan patienten ikke tåle ernæring, så skal man passe på med at give for meget. Som sagt, så bruger vi ikke indirekte kalorimetri i Aarhus. Vi har lavet sådan et Excel-ark-lignende schema som det her, hvor vi prøver at designe ernæringen til patienterne og følge det igennem patienternes forløb. Vi taster højde og vægt ind. Er patienten normalvægtig, så er ernæringsvægten højde minus 100. Er patienterne overvægtige med et BMI over 25, så kommer der lidt ekstra kilo på. Så taster vi ind, i hvilken sygdomsfase patienten befinder sig. Er han akut ustabil? Har han stabiliseret sig? Eller er han stabil? Den sidste pind, det er vores cervikale medullære tværsnitssyndromer, som ikke skal have ret meget energi. Det næste, vi gør, det er, at vi kigger på, om patienten har et nyresvigt. Bliver han dialyseret eller ej? Og hvis han gør, kører han intermitterende hemodialyse, eller kører han CRT? Det har noget at sige om, hvor meget protein vores patient skal have. Når vi har tastet de her ting ind, så er skemaet lavet sådan, og så bonger der et estimeret energibehov og proteinbehov ud, og så har vi de produkter, vi nu har i vores afdeling, sondernæringsprodukter og parenteralernæringsprodukter,
Så bonger der et forslag ud til, hvor mange milliliter i timen man skal køre med. Så tager vi det op hver dag til stuegang. Hvor befinder patienten sig nu? Er han blevet mere stabil? Er han blevet mere ustabil? Så den måde prøver vi at styre og målrette vores ernæring til den enkelte patient. Så taster sygeplejerskerne ind i vores elektroniske patientjournal, hvor meget energi og meget protein patienterne får, og så kan vi følge det over tid. Det her det er en neurologisk langlæggerpatient, der var ustabil i starten, blev trappet langsomt op, og nu bare ligger og får sin mad. Så igen, målret jeres ernæringsterapi til den enkelte patient. Selvfølgelig skal de have det, de har brug for, men undlad også at give for meget for tidligt. Det øger patienternes mortalitet.